Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Som nogle af jer kan se, så er jeg faktisk allerede på vej ud af døren, og det er fordi, at i dag der er det den 24. februar 2024, og jeg er på vej hen til Hovedbanegården, fordi jeg faktisk skal med toget i 6 timer til Sverige. Jeg skal over besøge noget familie, og så skal jeg også til en koncert. Så jeg tænkte, at nu hvor det var noget længe siden jeg havde lavet en video, så kunne jeg lige tage jer med på det hele. Så sæt jer tilbage og nyd showet. Jeg skal så op og have bussen til Hovedbanen nu, og nu hvor metroen ikke kører, det gør den ikke her i København Cityring, altså så der kører sådan en bus, men det er bare et enkelt stop, så det går nok. Og mit tog det går her klokken 8, så jeg er tidlig på den, men min billet, som jeg skal fucking printe ud, jeg kan ikke engang bruge den, jeg har fået på min telefon, hvilket er lidt skørt, men den siger så, at det nok er en god idé at være der en halv time før. Så nu er jeg da i lidt bedre tid, så jeg måske kan nå at købe noget og drikke i 7-Eleven, eller finde på et eller andet hurtigt morgenmad, men vi får se, hvad der sker i hvert fald. Så er jeg ankommet til Hovedbanen, og jeg har lige været inde i 7-Eleven og fået købt noget drikke. Jeg har så sat mig ned på sporet, men på min billet der står der ikke rigtig, hvilket spornummer toget er på. Så jeg sådan har gået lidt rundt på selve Hovedbanen og på at finde en kontrollør, der måske kunne hjælpe mig, men når man selvfølgelig har brug for dem, så er de her ikke. Det er kun, når de skal tjekke mine billetter i toget, at de kan finde mig. Men jeg har fundet et tog heroppe, der har det samme nummer. Så nu håber vi, at det er det, og det er også sådan cirka samme tidspunkt, fordi toget på min billet står, at det går 8.19, og det her der ankommer 8.17. Så vi håber på, at det er det, ellers så er jeg fucked. Så kommer jeg ikke til Sverige lige forløbig, og højst sandsynligt heller ikke når min koncert, så det var så heldigvis det rigtige tog, fordi jeg er på toget nu, og så nu er vi på vej til Stockholm. Lige en lille mellemlanding i Malmø, og ellers så går den direkte. Så det er fucking luksus, men klokken lige nu er 8.20, og jeg er først i Stockholm 13.30. Så som I kan høre, er det lige en god 5 timer. Så det skal nok blive godt. Men jeg har heldigvis været lidt forberedt, købt nogle snacks, som jeg skal holde på her om lidt faktisk, fordi jeg er så sulten. Jeg stod lidt for sent op, end hvad jeg havde lyst til, så det var også derfor, at de lige kom med, da jeg faktisk var ude af døren. Så ja, jeg får klaret i et fedt tjek, når jeg lander i Stockholm, fordi der har jeg min bror, som der kommer og henter mig fra stationen, fordi han bor i Stockholm, og så tager vi så hjem til hans lejlighed, hvor hans datter, altså nyfødte niece er, og så ham. Så det bliver sygt hyggeligt, og ellers så har jeg faktisk også en lille gave til hende, som vi kommer til at se, når jeg giver den til hende. Håber jeg lige, at jeg kan få den med på kamera, og at min bror ikke synes, at jeg er alt for mærkelig, når jeg spørger om det. Men jeg holder jer opdateret, når der sker noget nyt. Jeg synes, den bedste snack, jeg nogensinde har fået. Jeg ved godt, det er sådan noget salattopping, men det er seriøst underrated. 12 kroner i Netto. Sagtens senere. Sådan der, nu er jeg officielt kommet til Stockholm. Og fandme også på tide. Er du gal? En lang togtur. Altså tæt på 6 timer. Hvor er det lang tid. Men ja, det er overstået nu, så nu skal jeg bare finde min bror, og så håber vi på det bedste. Jeg skal lige finde ud af, hvor han er. Jeg har ikke rigtig lige snakket med ham om, hvor vi skal mødes, så jeg håber det lidt, han er her, så jeg bare kan komme hjem til ham. Jeg ved seriøst ikke, hvor jeg er. Sådan helt ærligt.
det ligner der sådan en ventehal fremad, så lad os håbe, at han står der. Det kunne være lidt rart. Ej, hvor er de fine. Hvor er de fine, Estrid. Ja. Her. Dygtig. Hvor er du god, Estrid. Mange tak. Er du sød. Så status lige nu, det er, at vi er kommet hjem. Og min bror er faktisk i gang med at lave aftensmad. Og så er jeg blevet sendt ned, fordi jeg lige skal forordne mine ting. Sådan er det, når man har et barn på 2 år, så er der mange ting, der skal sætte til. Så han var lige sådan, hvis det er okay, så kan du lige klare det der. Altså, det er så fint. Det er så fint. Så vi er i gang med at få noget hurtig mad. Og så følger han mig så op til en togstation, der er tæt på. Fordi jeg skal jo til koncert i dag. Det var også en af grundene til, at jeg er kommet herover. Og der kører så et tog direkte ud til der, så det tager kun 17 minutter. Og det er fordi, at han skal lægge hans datter i seng, selvfølgelig. De skal jo tidligt i seng, sådan nogle små nogen. Men så kommer han så og henter mig i det mindste bagefter, så det er fucking luksus. Men så det er meget fint, så jeg får i hvert fald lige ordnet det her, og så vender jeg nok tilbage, når jeg enten er på vej ud af døren, eller når vi er i gang med at spise det, for at lige se, hvad det bliver til, fordi jeg har trods alt ikke set min bror i nogle år nu, og jeg prøver sådan lidt at nyde tiden med ham, uden at jeg skal have et kamera foran hovedet på ham i hvert fald, men vi ser på det. Sådan der. Så er det blevet tid til aftens fedtcheck. Jeg skal jo til koncert i dag, så jeg tager lige igennem mit fedt hurtigt. Stor t-shirt, H&M, pilgrim, chain og armbånd, der matcher. Og så har jeg de her hvide baggy cargo bukser fra Zara. Jeg synes det bedste køb, jeg har lavet i 2024 indtil videre. Og så overvejer jeg også, det er jo ret koldt herovre, om jeg skulle tage den her, kabelstrik på, i sådan lettere sandfarvet. Fordi jeg har også nogle sko på i dag fra Christian Louboutin, sådan nogle Chelsea boots, som matcher farven her. Men jeg er lige stadig i gang med at finde ud af med den her del. Men ellers, hvordan skulle jeg kunne glemme min elskede Junk Deluxe bøllehat. Så that is, man kan ikke rigtig se så meget på grund af de her kasser, men that is the fit for tonight. Så nu tænker jeg, at jeg vil hoppe op igen til min bror, der nok snart skulle være færdig med at lave mad. Han sagde, at det ikke ville tage så lang tid, vi skal bare have noget pasta med noget laks i noget flødesauce. Så det lyder fucking luksus. Så ja, jeg vender nok tilbage, når vi er på vej til at gå hen mod togstationen, hvor jeg skal tage toget til koncerten. Som I kan se, så er jeg kommet på toget, og det var lidt tricky. Det var heldigt, at min bror han var der til at hjælpe mig, fordi han havde fortalt, at jeg bare kunne scanne min kort på sådan en automat, der er, som de har lavet til turister. Men det virkede så ikke, fordi at det åbenbart ikke virker på et dansk kort af en eller anden mærkelig årsag, eller det virkede i hvert fald ikke, så jeg skulle gøre det manuelt på sådan, hos en mand i sådan en kiosk-boks-agtig noget. Så jeg har så heldigvis den her nu, som er min billet, men ja, det er lidt nøjeren. Og nu skal jeg så skifte her om et par stop. Hvilket er lidt nøjeren, fordi jeg har fået et billede over de ting, altså hvor sporet og navnet på toget og sådan noget, men det er jo stadig på svensk alt sammen, så jeg sådan har lidt nøje over det, men må ikke det gå. Vi håber. Og ja, ellers så er jeg på vej mod koncerten. Glæder mig fucking meget til det. Så må vi bare håbe, at det bliver lige så godt, som jeg forventer. Jeg har lige fundet ud af, at mine AirPods de er gået døde for strøm efter min lange 6 timer togstur, hvor jeg hørte musik uafbrudt. Og jeg har selvfølgelig ikke lige fået noget at oplade i dag, det glemte jeg fuldstændig. Så jeg skal sidde her i 20 minutter nu. Og
ikke have noget musik, så hit mig. Jeg tror, jeg er ved det rigtige tog. Ja, det er seriøst så fucking forvirrende. Fordi der står på den, min bror har sendt mig et eller andet, sådan, der minder om rejseplan, men bare på svensk, der sådan viser togene, hvor at han sådan snakker, eller viser om, at, hvad det hedder, hvad fuck er det hedder, at der står spor 2 på begge de tog, jeg skal afsted med, og så kunne jeg ikke rigtig se på de der skærme, at der sådan stod noget om, fordi togene hedder åbenbart numre i stedet for til stationen. Så den jeg skulle med nummer 2 her nu, den hedder 30, og den stod ikke rigtigt på de der skærme, så jeg prøvede bare sådan at gå udenfor, og så er det så ned til en letbane. Så den står vi ved nu, og så må vi håbe, at jeg har ret på den, fordi koncerten starter 19:30, og den er 18 et eller andet nu, men den er kun 18:28, men jeg skal også lige stå i kø lidt og så videre. Så vi håber, jeg når det. Okay, så opvarmningsbandet er lige blevet færdig, så det er en eller anden Jan, tror jeg han hed, eller noget. Aldrig hørt om ham. Men der var meget godt musik indspillet faktisk, så men jeg tror, at Madison Beer gerne skulle komme på snart ud. Sådan der, så fokuseret. De er lige i gang med at ændre hele scenen. De fjerner instrumenterne. Det er bedre mening, så hun skulle gerne komme på om lidt. Ærligt, jeg venter bare på det her. Altså sådan helt ærligt, jeg ventede for en halv time nu på, at hun skulle komme. Jeg håber lige, at hun kommer snart. Det er gået en halvanden time nu, men man kan se det her. Men der er kommet en 5 minutters timer på derop. Så nu håber vi, at hun snart kommer. Ellers så ved jeg ikke helt lige, hvad jeg gør. Sådan der, så er jeg lige kommet udenfor. Jeg kan godt mærke, at min stemme den er en smule mør. Sådan er det, når man giver den gas. Men helt magisk show. Altså det er ingen andre kommentarer om det. Men jeg står så udenfor nu, fordi jeg lige har skrevet til min bror, at han godt må komme og hente mig. Så han er på vej. Jeg ved ikke lige, hvor lang tid det tager. Jeg håber ikke, at jeg skal stå herude i alt for længe, fordi fuck har koldt i forhold til i Danmark. Det er helt sindssygt. Og så var jeg også helt bange for, at jeg ikke har strøm nok, fordi både min kamera er ved at løbe tør, og jeg har glemt mine oplader derhjemme, og faktisk er min oplader til min kamera gået i stykker. Og min telefon har 3% nu, så jeg ville have ønsket, at jeg nok havde optaget nogle flere videoer af selve showet, end hvad jeg har gjort. Godmorgen alle sammen. Det er nu dagen efter. Mit kamera løb tør for strøm, lige da jeg var kommet ud fra koncerten. Så det er derfor, vi er på iPhone-vloggen nu. Men klokken er 10, og jeg er lige stået op. Jeg skal til at gå op og få noget morgenmad hos min bror. Og jeg er jo så dum, at jeg har glemt min oplader til mit kamera. Så mig og min bror skal ud og spise her, inden jeg tager hjem i dag, fordi jeg har arbejde på mandag, så i morgen. Så der bliver nok iPhone-vloggen, så jeg beklager
forskellen fra mit kamera til min iPhone, men ja, vi håber, at det går. Så er jeg på vej til lufthavnen via tog. Jeg har lige sagt farvel til min bror. Så mit fly det går om 4 timer, så jeg tænkte det nok var en god idé lige at komme ud i noget god tid, fordi det tager alligevel en time herfra ind til lufthavnen. De har åbenbart valgt at sætte den svenske lufthavn langt væk fra Stockholm åbenbart, så vi håber på det bedste. Og ellers så tror jeg også, at jeg vil runde vloggen af. Vi har ikke lavet så meget andet end at bare lige være rundt, som der kommer en montage her, enten før eller efter. Men så det har været en super hyggelig tur, og koncerten var god, og så vil jeg bare sige tak for, at I har set så langt hertil, og så ses vi jo bare i en af mine fremtidsvideoer. Vi ses derude.